Det er altså den af alle rovfugle, som har de mest vedholdende og koncentrerede stærke greb med kløerne om sit bytte. Her har vi. Se, kongeørnen her, den lever af mindre dyr som hare og kaniner. Men den kan altså også sagtens tage væsentligt større dyr som både ræve og rådyr. Rent faktisk så mener man, at helt op til 30% af kongeørnens føde netop består af ræve. Og det er altså grunden til, at det ikke er tilladt at have hunde med her i pladsen. Du lever livet farligt. Noget af det, I skal lægge mærke til, det er den her meget lange, karakteristiske hale, den har. Og det gør altså kongeørnen i stand til at kunne manøvrere lynhurtigt gennem terrænet. Den flyver elegant, lydløst og altså lynhurtigt. Se, falkoneren han vil nu løbe over mod træerne, mod skoven, for at gemme sig. Og det er simpelthen for at give kongeørnen en udfordring. Her kan I se hendes flugt og lægge mærke til, hvordan hun styrer med den her lange hale. Se, kongeørnen, den jager ved hjælp af overraskelsesangreb. Den holder sig skjult bag nogle høje træer eller en bjergside. Når så byttet er uopmærksomt, så slår den til, kommer ind i susende fart, helt lavt hen over jorden, overrasker og angriber byttet. Og det gælder altså også vores falconer, hvis ikke han er vågen. I kan se, at hun sidder i et stort træ derude. Der har hun altså et overblik over hele området. Se, kongeørnen her, den lever i Asien, i Europa og i Nordamerika. Og alene her i Europa, der har vi altså et sted mellem 5 og 6.000 ynglepar. Den holder typisk til i bjergeområder, hvor den bygger sine reder på bjergsider eller i store træer. Og ligesom med sortørnen, når først et par har fundet hinanden, så holder de altså sammen for livet. Se, rent faktisk, så er det for nylig blevet dokumenteret, at vi har kongeørne, der yngler her i Nordjylland. Nemlig nede i Lille Vildmose. Og det er altså kæmpe store fremskridt for den danske natur. Men de er altså ekstremt territorielle. Og man mener, der er omkring 100 km mellem to par kongeørn. Så stort er dens jagtområde altså. Så det er lidt begrænset, hvor mange par vi har plads til i lille Danmark. Se, det kan være, at hun har fået øje på en lille hare derude. Så håber jeg, I har udstyret med en god portion tålmodighed, og ikke har lagt planer for de næste par timer. Vi hører, hun kalder på falconeren, og læg mærke til, hvordan han lader, som om han taber kødet. Det er netop for at virke uopmærksom. Det er nemlig med til at skærpe kongeørnens interesse. Man har gået på jagt, så sker der noget her. Læg mærke til, hvordan den går helt lavt hen over jorden. Styrer direkte mod falconeren her. Og lander flot. Og man har altså gået på jagt med kongeørnene gennem mange tusind år. Og selv i dag, i Kazakhstan, der går man på jagt med kongeørnene fra hesteryg. Og inde i vores udstilling, der har vi netop et billede af en mand på vej på jagt med sin smukke kongeørn. Tak til Rina.